Goddag, jeg hedder Heine, og jeg er en indfødt sønderjyde. Jeg vil godt vise jer, hvad alle de gode ting her i Sønderjylland. Kom med, så skal jeg vise min bier. Det er så min bier, en gammel Ford Orion. Den kan man fandme stole over, den kører bare. Jeg har fået sat nye fælge over, og jeg har selv sat dem på, og det rykker bare du. Så kendetegn her i Sønderjylland. Alle af knaldene, de her fartstede på bier. Det er noget, der rykker. Og bak i, der har jeg bas, så jeg kan høre, når jeg giver gas. Så har jeg lige været over græns med en øl til jagten, for vi skal have fest med knejde. Og Piki, de kommer op. Og jeg vil ud og køre nu. Moin dog. Moin, søde Mars! Det var fandme fedt. Ja. Piki, helt sådan, de vil gerne have nogle knejde, de er store og pumpet. Så jeg tror lige, at jeg vil give op og træne lidt, så jeg er klar til at jagte med knejde. Moin dog. En ægte sønderjyde, han pumper. Og han pumper, han har protein på det. Og det har jeg også. Kan I hjælpe? Hjælp. For satan, mand. Satan, det går godt i muller, det her, mand. Jeg er ikke inde og skifte tøj nu, så jeg er klar til halvvalg i aften. Moine. Ja, en ægte sønderjyde, han tager jeg og tråkker bag, så det gør jeg også. Og i aften, der skal mig og Knejde, vi skal fandme ud og fyre en af til halvbal. Det glæder jeg mig fandme til. Og så har jeg også lige et godt øje til hende Maja, der. Hende skal vi prøve at køre lidt over i aften. Det glæder jeg mig sgu til. Vi skal i hvert fald også have nogle bag. Så nu er jeg klar. Så kører vi sgu. Kæft, de ser godt ud, de damer, det er, mand. Sej, du ikke? Så fint. Så ryst med mors, du har ikke noget at gøre her. Hvis du er god, hvis du vil du, så ryst med mors. En nat et slut, med ben i bryst. Bagen og vej til barn, jeg stresser, For at se, jeg kan få på min 50. Håber og spiller til hit på den anden side. Hey, de mange busser, der er vildt, for jeg står og tørster. Jeg går væsentligt koldt, jeg råber og spiller som det tæske hold. Vi giver mig en nødder, en kontakt. Tænk dig om tanken, her plan, den er lagt. Hopper op på barn, råber kom nu. Giv mig den drink her. Vi kan nu af den kigger på mig, som om jeg siger hvad? Nej, jeg vil bare bruge mine sidste 5 år gæld. Og så ses vi den indlæng, hey. Er det fordi jeg er jød? Hvis du, så ryst med
du i gang i, mand? Du skal ringe til min fætter. Hvorfor? Jeg ringer til hans fætter. Hvad fanden har jeg gjort der? Smadrer vi det alle sammen. Hvorfor? Vil du være fra min kæreste? For satan, min bolle, mand! Fuck, man. Det hænder min fætter nu. Hvad fanden er du? Har du et problem? Har du et problem? Jeg har sgu ikke et skidt problem. Hvad sjovt? Fuck, jeg har 2 bøtter om Hvad ryggen vil her. du så? Fuck, ja, mand. Nogle gange der er man så heldig, at man kan følge dame hjem. Og nogle gange der er man også heldig, at man kan komme med indenfor. Moin, sønne jyge! Det er jo en harrelig mand. Hey, høj alle de der forbandede københavner, det giver sig hej. Det hedder fandme dig. Det hedder moin. Jeg siger moin til dig. Du siger moin til hvad? Jeg siger moin til dig. Du siger moin til hvad? Jeg siger moin til dig. Du siger moin til hvad? Vi siger moin i Sønderjylland for det lyder moin. Hvad? Goddag. Jeg hedder Heine. Og jeg vil godt vise jer, hvordan alle de gode ting her. Så, moin. Ej, vi lige lave den bedre. Jo. Du er drengen. Kæft, det hele er kællinger. Ja, på den. Give me a sign. Nu indfører det 5 år. Det var fedt.